Ja, her står vi så nede på gågaden med Mette Møtscher og Helle Asmussen. De er begge to fra 3. A. I har sko. Er det gået godt? Ja, jeg har da haft den første kunde i hvert fald. Ja, du skal også lige have pusset dine sko der. Der var en, der ikke ville have pusset sine sko. Anders? Ja, men nogle lidt skidt sko, så nu vil du da ikke... Det er godt. Kaffe og kage også, Anders. Kom nu. Kan man det? Ja. Det følger med. Så får jeg et stykke kage, så det lader min sko pusse der. Ja, og en kop kaffe. Det er jo. Sådan klarer de altså problemerne her i firmaet. Og jeg synes, vi skal gå videre nu. Tak. Så det er Allan og Nina og Nikolaj. Altså Allan, Nina og Nikolaj. Hvad har I lavet ud på jeres skole sådan for at forbedre det hele med Operation Afrika Somalia? Jeg kan ikke lave noget på skole, vi laver noget her. I laver ikke noget her? Jeg tror ikke, der er grænser for, hvad vi ikke har lavet. Folk er ude i arbejde forskellige steder, og folk sælger kage og synger rundt omkring, sætter postkort. Ja. Og I sidder her og synger og spiller og det gør vi. hygger jer? Vi fyrer den af herude. Og spiser boller? Nej, dem sælger vi så. Sælger I boller? De sælger boller herude. Ja. Skal vi slutte herfra og sige, at det var yderst interessant at tale med jer? Ja, vi er lige måde. Syng lidt, så kommer I med på båndet. Rigtigt. Ja. Kom. Det der, det er Jakob Jacobsen, og han vil altså ikke interviews, men han sidder og pusser sko sammen med Robert Tingle. Robert, er det gået godt? Det er gået godt. Det er gået godt. Det er godt. Har I tjent mange penge? Nej. Det var over, hvor meget har vi tjent? Vi har tjent over 150 kroner. Der er i hvert fald penge i, det kan jeg skrive under på, for den rasler. Regner I med at tjene mange flere? Mange flere penge. Ej, for helvede. Lise, kom nu. Så færdig ved. For mig. Det kan være så fedt. Der står og spiller tværfløjte. De har lidt svært ved det, fordi vi er her. De giver altså sådan et pres. De distraherer. Vi går over og tale med deres bisidere. Vi støtter deres bisidere. Er det gået godt? Ja, sådan da. Du skal tale over til kameraet. Sådan da. Sådan da. Er der nogen, der har fået kaffe og kage i aften? Omkring par stykker. Det får man for det, men de penge, man giver, så får man et stykke kage og en kop kaffe. Ja, det er en udmærket politik. Kom og få sådan et stykke kage og kaffe. Ja, det her, det er... Hvad hedder du? Sigurd. Sigurd. Jeg tror ikke på det, Sigurd, men det er lige meget. Og så har vi nogle andre som... Og så har vi en statsskole. Altså, kan I gentage noget af det, I sagde til mig før? Sådan om I havde besluttet jer for, I var oprindeligt en anden gruppe. Jamen, vi er sådan set alle grupper ude ved os. Vi hopper fra det ene til det andet. Vi er så fleksible. Det siger svup. Svup? Svup. Og svup og flux, så er vi noget andet. Så er det noget andet. Lige nu er altså mediegruppen, var det ikke sådan, I kaldte jer? Reportagehold. Ja. Reportagehold. Hvad laver I så? Skal det vises for nogen eller for jer selv? Ja, men skal det vises for andre end jer selv, det I laver? Skal skolen se? Ja, vi har tænkt på noget med noget. Skolen skal se det. Helt klart. Sådan som for eksempel vi laver filmen for at vise den til alle jer derude. Hej. Nu har vi lige snakket med et par elever ud fra Amtsgymnasiet. Og jeg synes alene det, han sagde, han hed Sigurd, når han i virkeligheden hedder Thomas. Det ved vi fra andre situationer, ikke sandt? Det synes jeg, det viser tydeligt, hvordan det tit og ofte er.
Se min kant. Se min kant. Den har jeg lært at lave nede i beauty-salonen, hvor jeg lærer. Sonja, hun er frisørelev. Ja. Her går nogle statsskoleelever. Du har også en brille. Hej, Martin. Det her, det er nogle af tåberne. De første her. Daniel, jeg har aldrig mødt nogen, der kan så meget med sin mund som Daniel. Så hej! Hvad laver I? Vi er Sonja og Edel Svejs. Søstre. Cool. Og det er Lars. Han er ikke interessant længere. Han er ikke interessant længere. Krukket nummer 62, og det er kun nummer 56, så vi laver lige en pause. Du kommer ikke til at sige 62? Ja, altså. Jeg skal bruge 2 berliner med Linda og 1 med Svester. 64. Hun kan ikke lide at blive filmet. Og 2 med Svester. 2 med Linda og 1 med Svester. Tak. Jo, ganske udmærket. Det er travlt som sædvanligt. Så. Jeg har ikke så meget som i sommer, selvfølgelig. Nu er vi tilbage på Sønderborgs bedste skole, og nu vil vi gå indenfor. Ja, det er statsskolen, ikke? Klart. Her på Sønderborg Statsskole. Fjern fra alt den... Sonja. Alt for alt den larm, der er rundt omkring på skolen, fordi der er jo fuld gang i caféen deroppe. Jo, der er det første band, som hedder Tanks. Ja. Spiller lige op i. De er i gang med at spille op. Er der mange gæster? Ja, der er sådan set fyldt café. Ja. Det er jo godt. Har I fået mange folk, der er kommet hjem med penge og sådan noget? Ja, det er godt at være en halvdel. Jeg ikke skal skyde på. Ja. Og hvor mange er godt at vende halvdelen? Hvor mange deltagere? Der er 358 deltagere. 358 deltagere, det er jo meget flot. Det er jo sådan lidt over halvdelen. Det er 80 mere end sidste år. Ja. Hvad så med arbejdet forud for det hele? Har det været hårdt? Det har været stressende, specielt på det sidste, fordi der har været meget problemer med arbejdskort og postkort skal deles ud, og folk vil ikke have det arbejde, de får og sådan nogle ting, så det har været lidt stressende. Ja, men I er kommet over det? Ja, vi skal godt så over det. Og nu I er alle sammen ved at ånde lettet op over at hvad det hedder, det er ved at være overstået. Ja, nu skal vi lige have pengene ind. Ja. Hvad sker der så, når pengene vil samle ind? Hvad gør I så med dem? Så sætter vi så går vi ned i posthuset. Ja. Skrivebord, og så sætter vi så ind på en konto til Operation Dagsværk. Ja. Der har været meget snak om, at pengene fra de sidste 2 gange, de er blevet frosset ind på en konto. Kan du kommentere det på nogen måde? Ved du noget? Det er en lang redegørelse, men altså det er sådan, at man har lånt nogle penge, at de indsamler midler til at betale administrationen i forhold til de sidste 2 år. Og så har man så gjort det, at altså det kommer ikke til at gå ud over de beløb, som nu er indsamlet, fordi det renteindtægter, de betaler så de lån og så at sige. Ja, men hvorfor er de ikke blevet sendt ned til Eritrea og Brasilien? Den første, jeg tror, jeg siger 1,5 million, er også blevet sendt ned til Brasilien. Ja. Og Eritrea, det er fordi, at Eritrea er faktisk blevet selvstændig efter indsamlingen i 89 og 90 undskyld. Og så skal de ingen penge have? Jo, så skal de selvfølgelig ikke være i flygtningelejrene, der hvor man så skulle bygge skoler. Så skulle det være i selve Eritrea. Ja. Og det agter Operation Dagsværk så at bruge penge til? Ja. Og de her penge skal altså gå til mad og medicin til Somalia. Men vi siger tak.